det at arbejde med fængsler og det at arbejde med folk, der har fået en dom og kommet ud på den anden side, det tror jeg faktisk, at vi med en meget, meget lille indsats kan flytte folk ekstremt langt. Og det vil jeg selv være meget stolt over at være med til at bidrage til, men jeg synes også, at det er en stor fornøjelse at være sammen med det lærende fængsel og også med advisory boardet, fordi folk er virkelig dygtige og virkelig dybt engageret. Og det gør jo også, at man selv har lyst til at bidrage til det. Og det håber jeg også, at I kan smitte lidt jer med her i dag. Og rigtig mange inden for kriminalforsorgen eller for fængselsvæsenet, de gør det sgu også så godt de kan. Men når det så møder virkeligheden, så står folk der og har nogle hænder, eller nogle venner, eller noget netværk, eller noget energi. Så det der bitte små ting, som du også sagde, Kate, at vi har sandsynligvis alt det, vi skal bruge, men vi er nødt til at komme mere bedre. Vi er nødt til at være lidt mere frække i vores mindset. Vi er nødt til at bryde rammerne, fordi ellers så bliver det altså ikke ret meget bedre, så får vi bare noget mere ud af det. Så det er fint nok, at politikerne de taler om vækst, men vækst skaber ikke velfærd. Det skal vi selv gøre, og det skal vi til at gøre på en anden måde, end det, som vi hører og bliver dikteret, og det, som vi er blevet opdraget til i skolen. Det handler også om at gøre sig mere umage. Det handler om at tænke over, hvad er ens kvalitet? Hvad er mening? Hvorfor fanden sidder vi her? Det er rigtig godt at have nogen, der kan lide en sådan, som de er. Sidst er de også pisse irriterende. Det er de der folk, der elsker os mest, der er allermest irriterende. Det er kun fordi, de har ret. Så det at lytte til dem, som er irriterende på det her feedback, det er også en del af det at have et velfærdsmæssigt samfund, at vi kan rumme forskellighed, at vi kan rumme hinanden. Så hvis man synes, at dem, der sidder i fængsler, er virkelig irriterende, så er det måske også, fordi de prøver på at fortælle os, at vi har indrettet samfundet på en måde, som vi måske ikke skulle have gjort det på. Det tror jeg er interessant, når man sidder og kigger på dem, der sidder i fængsler i dag. De kunne ikke sidde stille. De kunne ikke koncentrere sig. De havde ikke de der forældre, der sad og stod dem i nakken, og jeg mente, at de fik lavet et eller andet. Og det er faktisk, at 50% af dem, der sidder i fængslerne, kan ikke læse og skrive, og har ikke nogen forståelse for økonomi eller andre folks penge. Hvorfor fanden lærer vi dem det så ikke, når de sidder inde i fængslerne? Så det er jo igen det der med, det jeg tror, der er vores generations opgave, det er at få ud op. Det er at lave nogle andre organisatoriske strukturer og rammer, der har fokus på mening og kvalitet. Men hvor vi spørger os selv, hvorfor er det, vi gør det her? Gør vi det her for at spare penge? Gør vi det her for, at folk skal komme ud i samfundet og få et arbejde? Gør vi det for, at de skal tilbage på sporet? Jeg vil sige, at for mit vedkommende, så handler det her om et eksperiment, hvorved man får mennesker til at lykkes på deres egne præmisser. Det handler i virkeligheden om, hvorfor er det, vi skal inddrage nogle andre aktører end det offentlige. Det handler ikke om, at det offentlige gør det dårligt, eller at vi skal gøre det på en helt anden måde. Det handler i virkeligheden om at inddrage dem, der har nogle andre kompetencer, så vi i samarbejde og i partnerskab supplerer hinanden på en langt bedre måde. Det handler om, at vi for dem, som har nogle nye idéer, som tænker, og typisk er det nogen, der tidligere har, på en eller anden måde har haft en kendskab til det offentlige system, og siger, men det er ikke fordi, det er dårligt, det er ikke fordi, det egentlig gør noget forkert, men det er bare, det er ikke nok, eller der er noget andet, der skal til. Og der er det, vi får ildsjælene i virkeligheden, som jeg sidder rigtig meget af. Det som ikke går igen, det er igen, de brænder for det. De brænder for at gøre en forskel i det daglige. Det er ikke fordi, der er noget vej med det offentlige, men der er bare nogen, der kan noget helt andet, og som kan gøre det på en anden måde. Og hvis vi får det samarbejde lidt mere i systemet i virkeligheden, hvis vi giver plads til de originaler, der er derude, så får vi også en markant bedre opgave. Det er det, der var min gode projekter. Og så er det med kriminalforsorgen, det er, at de faktisk har 2 hovedformål. Og de hovedformål er i Danmark ligestilling. Det er der i andre lande, hvor de ikke er. Men for det første, så skal de sikre, at dem, der er blevet dømt, at de bliver inde i fængslerne i den tid, som de nu har fået, det straf, de nu har fået. Men, og det er altså det der ligestilling, de skal også sikre, at de ikke kommer tilbage. Det er vigtigt, at de dømte tilbydes relevant beskæftigelse, herunder for eksempel uddannelse og behandling under afsoning, og at der etableres et samarbejde mellem hjemkommunen og kriminalforsorgen i forbindelse med dødsfængsel. Så det er jo altså det, vi egentlig gik ind og sagde, at der står nogle ting heroppe, der skal etableres kontakt til kommunen, og I skal gøre, hvad I kan for at forhindre, at de dømte kommer tilbage igen. Så derfor vi gik ind i sagen. Når en indsats flytter fra en institution til en anden, så er det altså rigtig vigtigt, at handleplanen er opdateret. Så informationerne følger den dømte, den indsatte. Så den dømte og indsatte ikke igen, når man kommer et nyt sted, skal fortælle den samme historie. Og igen, når man bliver løsladt, skal fortælle den samme historie. Så det er altså noget af det, vi anbefaler her.
til løsladelse. Det er heller ikke tilstrækkeligt, at der nu er en metode, men det kræver forandring, ansvarlighed og handling på alle niveauer, hvis der skal nås resultater. Det god løsladelse handler om, det er jo at sikre i samarbejde med de dømte. Og først og fremmest i samarbejde med de dømte, det handler om, skal vi glemme det her. Men så i samarbejde med kommunerne og andre eksterne samarbejdspartnere og få den bedst mulige situation for plads i løsladelse. Og det handler jo om forsørgelse, bolig, beskæftigelse, uddannelse, misbrugsbehandling, hjælp af familien. Langt række faktorer, som står på plads. Det handler, som jeg sagde, først og fremmest med de dømte skal vi forbedre løsladelsessituation. Det handler selvfølgelig også om personalet, at interessen er selvfølgelig og fagligt og give nogle rammer til, at vi laver det her arbejde bedst muligt, og at vi også bruger ressourcerne bedre. Vi ikke bruger ressourcerne på, som finder rundt i kommunale indgang, hvor alle nu i den rigtige indgang er, men at det ligesom ligger der på plads i form som en forudsætning for arbejde. Han sagde, en god løsladelse starter med en god indsættelse. Det der med, at der er ikke nogen, der sigter for en anden fald. Og vi tænker, at god løsladelse over at gøre for en række områder, både i vores eget system og for den dømte. Det er en fælles ønsker, at Lisbjerg Kommune skal være samarbejdspartner i et projekt, hvor de gerne vil søge nogle midler til. Det er et samarbejdsprojekt. Det er et særligt sammensat udviklingsprojekt, hvor flere kommuner, forhåbentlig blandt andet Ballerup, skal være med til at være partner i forhold til indsatte kompetencer og i forhold med fokus selvfølgelig på arbejdsmarkedet. Det, der er rigtig, rigtig vigtigt med vores indsatte og vores ekstrasatte, det er, at de får en viden og får en kompetencer, så de bliver stand til at blive selvforsørgende på sigt. Vi har sådan nogle fængsler, hvor man faktisk skulle opbevare folk. Og det er pokkers ærgerligt, og de indsatte går rundt og siger, we pretend to work, og they pretend to pay us, ligesom med det gamle DDR. Og det jeg tænker, altså indledningsvis at sige, det er, at der er brug for en reform af kriminalforsorgen. Vi skal til at opfatte kriminalforsorgen som sociale institutioner. Det tror ikke, at det bare fordi man sidder i fængsel, og vi ved, det er jo godt alle mulige sociale problemer, der havner i fængslet, så skal vi pludselig behandle som fanger, som kriminelle, som dyr, som super farlige mennesker, men sådan er jo, at det er folk med store sociale vanskeligheder, massive sociale problemer, der havner i fængslerne. Så lad os nu få gjort op med det, og opfatte kriminalforsorgen som sociale institutioner, der løser sociale problemer med sociale indsatser, og med socialfagligt uddannede folk, der kan det hylde. Det er så meget vigtigt for. Vi kunne godt tænke os at komme ind på, at kommunerne gerne måtte lægge lidt mere vægt på CSR, altså de virksomheder, som opfører sig ordentligt, i stedet for at tage billigste pris, uanset hvordan de så opfører sig. Og vi kunne godt tænke os at arbejde tættere sammen med nogle af de socialøkonomiske virksomheder, blandt andet de penge, som Roland var inde på, så vi kunne lave en socialøkonomisk virksomhed i en virksomhed. Det synes vi kunne være stille. Og min oplevelse, altså jeg er langtidsfange, jeg har faktisk kunne følge en udvikling i kriminalforsorgen, som desværre ikke går så hurtigt, som jeg godt kunne ønske mig. Jeg oplever faktisk, at på nogle områder, så bliver uddannelsesmuligheder afviklet, i stedet for udviklet. Og det synes jeg er ret beklageligt, fordi at når man introducerer nye initiativer i kriminalforsorgen, så sker det som regel på bekostning af andre ting, som bliver fjernet. Så det synes jeg er uheldigt, og jeg mener, at det er noget, vi skal tage alvorligt, ikke mindst fordi, at et fængsel bør afspejle den situation, der er ude på i samfundet, fordi det er det,